Så ikke en god start på en video. Prøv at se, den er sådan helt beskidt. Ad. Og bare lys. Nu er du bare ved at dø. Ja. Og en monster. Monster, selvom du falder. Og så var du ved at falde ned. Nej, jeg kan ikke rigtig komme over det. Vi er så dårlige, så sidder vi bare. Jeg kan ikke gøre noget som helst i dag uden at dø. Jeg ved, om jeg bliver solskoldet igen. Sådan ikke venstre. Det er så bare totalt hvid der. Det er egentlig rigtigt at putte lidt solcreme på. Det burde jeg også. Jeg fortæller bare, at min mor det ikke virker. Og vi er nødt til at købe noget nyt. Jeg burde også fortælle min mor, at vi skal have ny solcreme. Faktor 1000. Jeg kan stadig ikke. Seriøst. Det ligner bare, der står tørt. Der står også over derude. Og jeg tror, et eller andet sted, så står der blod. Ja, der. Blod. Vicky, hun skrev blod, og jeg ved ikke hvorfor, men det gjorde hun. Det er så lidt. Og så står der bare akvit. Det er fordi, hun ville se din fod bløde. Bløde? Nej, jeg troede faktisk, det var fordi, at jeg bad hende om at skrive på min sko, og jeg blev ved med at krasse et sår op, så det blev det. Godt. Slap. Jeg synes, det her smager anderledes, end jeg husker det. Måske er der gift i. Måske dør jeg lige lidt. Måske kommer jeg med sådan en tv-serie. Pigen, der næsten døde. Jeg følte bare min arm. Jeg synes, jeg burde have min egen tv-serie. Jeg har et meget spændende liv. Jeg er blegere end dig. Jeg kan ikke lide dig. Vent lidt. Nu bliver min bukser på ude. Er du også blegere med mig her? Ja. Nå. Jeg var også blegere end Fie. Ja, okay. Fie! Jeg er alt for bleg. Jeg ville ikke bare kunne være sådan, den der farve over det hele, den der farve over det hele. Jeg gider ikke være sådan en hummer. Nogle steder. Jeg er halvt hummer! Filmer det ser bare helt vildt åndssvagt ud. Jeg tog et billede af det lidt på toppen, og så var der en, der var sådan, oh my god, gør det ondt? Ej, hvor har jeg ondt af dig? Og det er sådan, men det gør ikke ondt. Men folk bekymrer sig om, det er meget sødt. Jeg blev tænkt at flytte det lidt, jeg sidder ret behageligt. Det er meget rart for skylden og sådan, men Der ligger mye af det, så jeg har ikke lyst til at sidde. Men sådan der. Måske lidt. du må bare strække dine ben. Jeg kommer lidt til at stoppe nu. Det er ikke godt. Gå væk! Myrer er nogle af naturens mest skræmmende væsen. Jesus Christ. Og min fod gør ondt. Det ved jeg ikke godt. Skal vi slukke videoen og så vende kameraet om? Det kunne godt være. Og ja, den har altså filmet længere tid, men jeg kom lidt til at slukke videoen. Det var ikke